Jeg vil vise jer et trick, der hedder hjertetrikket. Vi starter med at lige gøre sådan her. Her har vi et spil kort. Nu skal I så sige stop. Vi siger stop der. Så siger jeg okay, I får bundkortet. Det her. Den lægger vi her. De her, de kommer bare ned i bunden. Sådan der. Så siger vi, at vi laver lige nogle bunker. To af dem vender sådan der, og to af dem vender sådan der. Sådan der. Så blander vi dem ind i hinanden. Sådan her. Sådan der. Så når vi gør sådan her, så vil du se, at der er en S, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dame. Der skulle meget gerne være en konge her. Der, konge. Det er ligesom om, der mangler noget imellem 10 og dame. Hvis du kan se, så er det sikkert det der kort, der manglede, som var jeres kort.